guys. Jeg er taget tilbage til Brunswick. Og skal over i Salvos og se om jeg kan finde noget godt. Guys, jeg har ikke fundet noget. Og jeg tror, jeg er kommet til sådan et punkt, hvor min hjerne kan ikke kigge på mere tøj. Så nu tager jeg tilbage til byen og finder noget at spise. Men det er virkelig hyggeligt, sådan suburb. Nu er jeg på vej ind til Melbourne Museum. Der er sådan noget after dark, hvor der er åben om aftenen. Wow! Oh my gosh. Beautiful. Jeg mødes med nogle folk, som jeg mødte på en app, hvor man kan møde andre rejsende, eller folk, der bare gerne vil lave noget sammen med nogen. Så det var meget hyggeligt. Det var sådan lidt akavet og sådan skulle gå hen til dem til at starte med at være sådan, hej. Yeah, this is gonna like follow me throughout. It's gonna make me dream with that shit. Men jeg carried fucking meget. Så det var meget hyggeligt. 10 ud af 10.